Hej, jeg hedder Lars, og jeg kommer fra en misbrugsbehandling. Jeg vil prøve at besvare lidt af de spørgsmål her, som vi får omkring, hvad en online-behandling rent faktisk er. En online-behandling er en effektiv behandling, som på lige fod med at møde fysisk op i ambulant behandling, er meget virksom for de fleste. Det kræver naturligvis en dedikation, men det gør det også at møde op et fysisk sted. Ærlighed og åbenhed er nogle af de principper, at en god behandling bygger på, så det er jo klart, at det skal være i højsædet stadigvæk. Online-behandling er fyldt op med rigtig god terapi. Der er meget viden omkring, hvad et misbrug er og en afhængighed, og ikke mindst, så er der nogle gode opgaver, som du skal løse fra gang til gang. Fordelen ved at gå i online-behandling er, at det er super fleksibelt med hensyn til tiden, både fra din side og selvfølgelig også vores side. Så det er en klar fordel. Ulempen kan man sige, det er, at kaffen skal du selv sørge for. Det er meget intenst, når vi har online-behandling, og på den måde kan det også være en gang, at vi korter lidt tid af den enkelte session, men så får man det bare i den anden ende. Vi giver ikke slip før, at du er igennem det, du nu gerne vil være igennem, og rent faktisk har de her gode værktøjer til at leve dit liv som ædru og clean. Jeg håber på, at det er besvaret. Få de spørgsmål, som du måske sidder med, og ellers så ringer du bare til os på 93 40 45 67. Vi er klar til at tage en god snak omkring lige nøjagtigt, hvordan vi kan hjælpe dig. Ha' det godt, og tak fordi du gad at lytte med. Hej hej.